Hej og velkommen til terapeutisk yoga med mig, Olga. Lad os begynde. Vi kommer stille og roligt op på alle fire. Hvis det her er ubehageligt for dine knæ, så sæt et tæppe under dine knæ. Hænderne er under skuldrene, knæene er under hofterne, spred fingrene ud til siderne. Vi begynder med at varme rygsøjlen op med øvelsen kat-ko. Vi svejer ryggen, og vi runder ryggen. Og fortsætter. Hver gang vi svejer ryggen, ånder vi ind. Hver gang vi runder ryggen, ånder vi ud. Begynd med en lille bevægelse. Og så gør den større og større. Brug åndedrættet. Hver gang vi ånder ind, svejer vi ryggen, og det hjælper os med at strække forsiden af overkroppen. Hver gang vi runder ryggen, ånder vi helt ud og strækker ryggen. Hele rygsøjlen er i bevægelse her. Bevæg hele rygsøjlen. Så det vil sige, brug bækkenet, brug hovedet. Dog pas på nakken. Ånder ind, ånder ud, ånder ind, ånder ud. Du er velkommen til at gøre det her i eget tempo. Skab en rytme, som du kan vedligeholde. Vi er ved at være der. Godt, kommer til en neutral stilling. Herfra kommer vi ned på albuerne. Albuerne er under skuldrene. Stræk venstre ben tilbage, underbøj tæerne. Godt, træk maven ind, så navlen kommer op til rygsøjlen. Stærke skuldre og arme. Pres brystet væk fra yogamåtten. Ikke tættere på, væk fra yogamåtten. Begynd at bevæge venstre ankel og hæle. Så vi presser venstre hæle tilbage. Bevæger hælen fremad. Tilbage. Fremad. Tilbage. Fremad. Fortsæt. Hver gang du presser hælen tilbage, strækker du bagsiden af venstre ben. Så her styrker vi vores venstre ankel og strækker bagsiden af benet. Skifter side, strækker højre ben tilbage, underbøjer tæerne, tjekker lige, at vi stadigvæk trækker navlen ind til rygsøjlen. Begynder at bevæge højre ankel. Igen, presser højre hæle tilbage, fremad, tilbage, fremad. Fortsætter. Stærke arme, stærke skuldre, mavemusklerne arbejder. Strækker bagsiden af højre ben, hver gang vi presser højre hæle tilbage. Frem og tilbage. Vi har en lige rygsøjle her. Nakken i forlængelsen af rygsøjlen. Godt, sætter knæet ned. Begynder at sende hofterne tilbage for at lande i barnestillingen. Hofterne kommer så langt tilbage som muligt. Måske kan dine hofter lande på dine hæle. Måske gør de ikke det. Måske underbøjer du tæerne. Måske gør du ikke. Du kan også selv bestemme, hvor meget afstand der er mellem dine knæ. Man kan samle knæene og komme ned. Man kan også tage knæene lidt ud til siderne og komme ned. Panden lander på yogamåtten. Stræk armene ud foran dig. Slap af her i stillingen og begynd at fokusere på dybe vejrtrækninger. Forestil dig, at du sender dine indåndinger hele vejen ned til dine hofter. Trækker vejret stille og roligt. Hver gang du ånder ind, prøv at udvide maven. Det hjælper også med at strække nedre ryg. Og når du ånder ud, giver du bare helt slip og bliver blød i kroppen.
Så prøv at puste maven op, hver gang du ånder ind. Sidste gang, ånder ind. Ånder ud. Godt. Vi kommer langsomt op på alle 4 og lægger os ned på maven. Godt. Bring fødderne tættere på hinanden. Hænderne kommer under skuldrene. Stram ballerne til. Forestil dig, at hele benet skal pege nedad. Godt. På en indånding løfter du hovedet og brystet op. På en udånding kommer du ned igen. Op og ned. Lad være med at bruge styrken i dine arme for at komme op. Vi bruger vores rygmuskler til at trække overkroppen opad. Hofterne forbliver nede. Albuerne er ind til siderne, så albuerne kommer ikke ud. Træk albuerne ind. Hver gang du kommer op, så er brystet åben. Op og ned. Let endnu. Hold ud. Bliv ved med at stramme ballerne til. Det hjælper os med at passe på nedre ryg. Det skåner lænden. Godt. Næste gang du kommer op, så lander du på dine albuer. Albuerne er under skuldrene. Spred fingrene ud til siderne. Slap af i ballerne. Hofterne forbliver nede. Og begynd at forlænge rygsøjlen. Som om du trækker ørerne væk fra skuldrene. Skaber en lang nakke. Godt. Træk vejret. Vi har et åbent bryst her. Så træk skuldrene en smule tilbage. Ånder ind. Ånder ud. Dybe vejrtrækninger. Hvis det her føles ubehageligt, kan du prøve at sætte albuerne lidt mere fremad for at mindske strækket. Og vi tager en dyb indånding. Ånder ud. Kommer hele vejen ned. Sætter hænderne under skuldrene. Pres dig selv op og tilbage til barnestillingen igen. Ligesom før panden lander på gulvet. Godt. Tag en dyb indånding. Ånder ud. Begynd at bevæge hænderne mod venstre side. Så løft hovedet op en smule. Vi går hen mod venstre med vores hænder. Og igen lander her. Så panden kommer ned. Her fokuserer vi på at strække højre side af kroppen. Ånder ind. Ånder ud. En gang til. Ånder ind. Ånder ud. Løft hovedet op en smule og begynd at gå dine hænder mod højre. Godt. Og kom ned. Dybe vejrtrækninger. Og vi ånder ind. Og ud. Og ind. Og ud. Løft hovedet op en smule. Og gå tilbage til midten med dine hænder. Begynd langsomt at komme op på dine knæ. Vi har cirka hoftebreddes afstand mellem vores knæ. Underbøj tæerne, hvis det passer dig, men det behøver du ikke at gøre. Fødderne kan også være flade. Godt. Vi begynder med nogle få bagoverbøjninger. Hvad er vigtigt her? Det er, at hofterne forbliver direkte over vores knæ. Ikke tilbage, ikke mere fremad, direkte over vores knæ. Sætter hænderne på lænden. Træk albuerne sammen. Så tæt på hinanden som muligt. Det åbner brystet. Herfra stram ballerne til og begynd at åbne brystet mod himlen. Engager mavemusklerne og træk dig selv tilbage til midten. Og igen stram ballerne til. Pres hofterne fremad. Åbner brystet mod himlen. Kommer tilbage til midten med aktive mavemuskler. Og en sidste gang. Hofterne fremad. Åbner brystet mod himlen. Engager mavemusklerne, kom tilbage til midten, sætter hænderne ned. Vi er tilbage på alle 4. Underbøj tæerne, hvis du ikke allerede har gjort det. Vi kommer op til hundestrækket, så hofterne kommer op.
Godt. Her begynder bøj et knæ af gangen. Så hver gang du bøjer venstre knæ, kommer venstre hæle op fra jorden. Hver gang du bøjer højre knæ, kommer højre hæle op fra jorden. Fortsæt. Bevæg dine ankler så meget som muligt. Vi har stærke arme her, spreder fingrene ud til siderne, presser håndfladerne nedad. Fortsæt, mens jeg tæller ned. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Knæene kommer langsomt ned. Vi kommer igen op på alle 4, sætter højre ben fremad. Så vi er kommet til sådan en lunge-stilling. Vi har højre fod fremme, venstre fod bag os. Der er 90 grader ved forreste knæ og bagerste knæ. Hofterne peger fremad. Engager ballerne, især venstre balle arbejder her. Aktiver mavemusklerne, så stram mavemusklerne til. Lang rygsøjle, vi fletter fingrene om bag hovedet eller nakken. Træk albuerne tilbage for at åbne brystet. Svej ikke ryggen, vi har en lige rygsøjle. Stærke mavemuskler, stærke ben. Godt, vi begynder at dreje overkroppen mod højre. Tilbage til midten. Højre. Tilbage til midten. Fortsæt. Mavemusklerne og siderne af maven arbejder. Og en sidste gang. Godt. Herfra giver vi slip, og hænderne lander på gulvet. Vi begynder langsomt at komme ud af denne her stilling for at skifte side. Gør det gerne på din egen måde. Lad være med at bevæge dig for hurtigt. Vi skal ikke stresse kroppen. Vi sætter venstre fod fremad. Godt. Tjekker, at vi har 90 grader ved begge knæ. Forreste knæ skal være direkte over forreste ankel. Stram ballerne til. Aktive mavemuskler. Flet fingrene om bag hovedet eller nakken. Albuerne ud til siderne. Og vi drejer overkroppen mod venstre. Tilbage til midten. Venstre. Tilbage til midten. Venstre. Tilbage. Venstre. Tilbage. Og en sidste gang drejer. Tilbage til midten. Hænderne kommer ned. Begynd langsomt at komme ud af denne her stilling. Langsomt. Godt, herfra sætter vi os ned. Vi sætter os ned i en sommerfuglestilling. Den kan være udfordrende, hvis det er svært at åbne hofterne. Der er flere ting, man kan gøre her. Man kan justere stillingen. Du kan trække fødderne tættere på kroppen eller længere væk fra kroppen. Lad være med at forvente, at knæene skal komme hele vejen ned. Kom til den stilling, som du kan holde. Herfra lang rygsøjle. Hænderne kan være hvor som helst. De kan være på dine ben. De kan være nede langs siderne. Prøv at slappe af omkring hofterne. 3 dybe vejrtrækninger. Ånder ind. Ånder ud. Ånder ind. Ånder ud. Hofterne bliver afslappet. Ånder ind. Og ånder ud. Herfra strækker vi højre ben fremad. Jeg viser det lige fra siden. Vi strækker højre ben fremad. Trækker venstre fod ind til kroppen. Juster stillingen, så det passer til din krop. Vi flexer højre fod, det vil sige træk tæerne hen til dig. Der kan sagtens være en lille bøjning ved forreste knæ. Lang rygsøjle aktiverer mavemusklerne, armene kommer op. Det her er vores indåndingsposition. Ånder ud for overbøjning fra vores hofter. Behold en lige rygsøjle. Armene kan komme ned, men hovedet behøver ikke at komme ned til knæet, for vi vil gerne beholde en lige rygsøjle. Ånder ind, kommer til midten, lang rygsøjle. Ånder ud for overbøjning fra vores hofter. Ånder ind. Ånder ud. Ånder ind. Ånder ud.
Ånder ind. Bliv ved med at flekse forreste fod. Ånder ud. Godt. Kommer op til midten og sætter venstre fod ned, så venstre knæ peger opad. Med vores højre albu tager vi fat om venstre knæ. Yes. Med venstre arm tegner vi en stor cirkel, og vores venstre hånd lander bag os. På den måde lander vi i sådan en twist her. Godt. Lang rygsøjle og begynder at dreje overkroppen mere tilbage. Så vi bruger vores arme her, men lad være med at spænde for meget op ved skuldrene. Lang nakke, kigger tilbage, ånder ind, ånder ud. En gang til, ånder ind, ånder ud. Godt, kommer tilbage til midten. Strækker venstre ben ud, bøjer højre knæ, jeg viser det fra den anden side. Godt. Trækker højre fod tættere på kroppen, men justerer gerne afstanden, så det giver mening for dig. Flexer forreste fod, trækker tæerne hen til os. En lille bøjning ved venstre knæ er helt okay. Lang rygsøjle, aktive mavemuskler, armene kommer op. Ånder ind, ånder ud, for overbøjning. Ånder ind, ånder ud. Ånder ind, ånder ud, ånder ind, ånder ud. Og en sidste gang, ånder ind, lang rygsøjle, ånder ud, for overbøjning. Godt, begynder langsomt at komme ud af stillingen, sætter højre fod ned, højre knæ peger opad. Med vores venstre albu tager vi fat om højre knæ, tegner en stor cirkel med højre arm. Godt, begynder at bruge armene til at dreje overkroppen mere tilbage, lad være med at spænde for meget op ved skuldrene. Vi har en lang nakke, kigger tilbage, ånder ind, ånder ud, ånder ind, ånder ud. Begynder langsomt at komme ud af stillingen, lænder tilbage, stræk benene ud, ryst benene ud. Godt, og vi lægger os ned på ryggen. Fantastisk. Bøj knæene, sæt fødderne ned, hoftebreddes afstand mellem dine knæ og fødder, armene ned langs siderne, håndfladerne peger nedad. På en indånding bringer vi hofterne op, på en udånding kommer hofterne ned. Du kan begynde med en lille bevægelse, og lige læg mærke til, hvordan du oplever denne her øvelse i kroppen. Lad os gennemgå detaljerne. På vej opad, begynd at stramme ballerne til. Når du kommer op, så engagerer også mavemuskler. Vores mavemuskler og ballerne strammer vi til, mens vi begynder vores rejse nedad. Du kan først slappe af i ballerne og maven, når du kommer helt ned. Op og ned. Der er mere fokus her på vores hæle. Så du skal kunne løfte tæerne op fra jorden, for at sikre dig, at der er mere vægt på dine hæle, end der er på dine tæer. Op og ned, en kontrolleret bevægelse. Det skal ikke være hurtigt. Det skal være en glidende, kontrolleret bevægelse. Næste gang hofterne kommer op, så bliv her. Vi holder stillingen. Husk at trække vejret. Aktive mavemuskler, især de nederste mavemuskler. Og stram ballerne til. Ånder ind. Ånder ud. Hofterne kommer langsomt ned. Træk knæene op til brystet. Kram dine ben. Vug lidt fra side til side. Godt. Kommer til midten. Herfra begynder at bevæge dine knæ ud til siderne. Så du kan blive her i denne her stilling, hvor du støtter dine ben. Det, der er vigtigt her, det er, at vi slapper af omkring hofterne, så vi kan tillade vores hofter at blive åbnet op. Så støt dine ben, så du ikke bruger musklerne i benene og omkring hofterne.
dybe vejrtrækninger. Hver gang du ånder ind, skal du kunne mærke, hvordan maven udvides og pustes op. Godt. Vi begynder at samle knæene. Herfra strækker vi højre ben ud, lægger benet ned. Venstre knæ kommer over på højre side. Vi lander i et twist. Hvad du gør med din højre arm er op til dig. Du kan støtte dit venstre ben. Venstre arm kommer ud til siden, hvor håndfladen peger opad. Drej hovedet tilbage. Skuldrene forbliver så tæt på jorden som muligt. Det er ikke så vigtigt, at venstre knæ kommer hele vejen ned, men skuldrene forbliver tæt på jorden. Ånder ind. Ånder ud. Kommer langsomt tilbage til midten. Strækker venstre ben ud. Bøjer højre knæ. Bringer højre knæ op til brystet. Højre knæ over på venstre side. Højre arm ud til siden, håndfladen peger opad, og vi kigger mod højre. Slapper af i kroppen så meget som muligt. Du er velkommen til at støtte dit højre ben. Skuldrene forbliver ned tæt på jorden så meget som muligt. Og vi ånder ind. Ånder ud. Godt, kommer langsomt tilbage til midten. Godt, og vi bøjer knæene, sætter fødderne ned, samler fødderne, så fødderne rører ved hinanden, armene ud til siderne. Godt. Herfra bringer vi knæene ud til siderne og samler. Ud til siderne og samler. Fortsæt, vi åbner hofterne og samler benene. Hver gang du skal til at samle benene, så tænk på dine inderlov. På den måde etablerer vi en forbindelse fra vores hjerne til kroppen, så vi kan arbejde med nogle bestemte muskelgrupper. Og en sidste gang. Godt. Armene kommer ned langs siderne. Vi løfter fødderne op fra jorden. Nu har vi 90 grader ved vores knæ og ankler, så flex fødderne. Træk tæerne hen til dig. Godt. Herfra åbner vi knæene. Samler. Åbner benene, samler. Mavemusklerne er aktive. Vi presser lænden ned mod yogamåtten. Husk at tænke på dine inderlår, når du skal til at samle benene. Vi er ved at hverdagshold ud, og en sidste gang. Rigtig godt gået. Armene kommer op. Husk at presse ryggen ned mod yogamåtten. Strækker højre arm og højre ben ud. Tilbage til startstillingen. Venstre side. Tilbage til startstillingen. Højre side. Tilbage. Venstre. Tilbage. Højre. Tilbage. Venstre. Tilbage. 2 gange til. Højre. Tilbage. Venstre. Tilbage. Højre. Tilbage. Venstre. Tilbage. Godt, sætter fødderne ned. Armene kommer ned. Sæt dine fødder på kanterne af yogamåtten. Det vil sige, at der skal være rigtig god afstand mellem fødderne. Og begynd at lade knæene falde ind mod midten. Du kan sagtens justere afstanden mellem dine fødder. Men knæene falder altså ind mod midten og rører ved hinanden. Slapper af. Dybe vejrtrækninger her. Sæt gerne en hånd eller begge hænder på maven. Når du ånder ind, så udvides maven og pustes op. Det skal du kunne mærke under din hånd. Når du ånder ud, kommer maven ned igen. Stille og roligt. Dybe vejrtrækninger. Disse dybe vejrtrækninger hjælper os med at berolige nervesystemet, og samtidig er det en massage for psoasmusklen. De her dybt siddende muskler, de er svære at arbejde med, og de er svære at massere og strække, så vi bruger vores åndedræt til at massere de dybt siddende muskler. Godt, herfra strækker vi benene ud, tager armene op over hovedet, stræk dig selv lang.
Godt, vi tager en dyb indånding og holder vejret. Hold vejret. Forbliv afslappet i kroppen, mens du holder vejret. Brystet er udvidet. Hold vejret. Ånder langsomt ud. Armene kommer ned langs siderne. Godt. Og vi er færdige med vores lille yoga-session. Tak for i dag.